Kasper, jeg filmer, hvor stort et dyr du er. Kæft, det er en god leg, det her, Kasper. Den ekstra tur er det sådan noget. Oj! Kom her. Kæft, det er godt, det her, Kasper. Det er lige til hjemmevideo. Jeg kan ikke stå på. Kom nu, Kasper. Kæft, det er et dyr. Ja, det er selvfølgelig også for dig.